Hej og velkommen til bloggen. Ja, hej. Hvis I ikke ved, hvem jeg er, så er Christian Mohr, og jeg har den her kanal. Og så ja, i dag skal vi se, hvilken ting jeg laver i disse karantænedage. Og i disse karantænedage laver jeg, jeg spiller fodbold blandt andet. Ja, og den næste ting, jeg vil nævne, det er, at jeg hjemmetræner. Og det har jeg at gøre, fordi jeg har en perfekt rummaskine til det. Derudover kan man da også altid lave nogle armbøjninger. Og derfor synes jeg, det er fedt også at hjemmetræne lidt for at holde sig oppe og ikke være sådan, så du bare slapper af hele tiden. Ja, og derudover har jeg Netflix, Viaplay og HBO. Så derudover har jeg næsten et af verdens største tilgang til film og serie. Og derfor kan jeg bare godt lide at lægge mig i sengen og slappe af og se en dejlig film eller serie. As quickly as I could. This is about the glyph of your father. Ja, desværre har jeg også skole. Så derudover bliver jeg nødt til desværre at lave disse lektier samtidig. Og ja, lad os bare sige, at det er ikke mit bedste ting. Ja, og så laver jeg også Christians specialiteter. Mexicano! Jeg håber, I kunne lide den her video. Og jeg er glad for al den støtte, jeg har fået indtil videre. Jeg håber, I vil give denne video et kæmpe like. Og så må I meget gerne skrive i kommentaren, hvad jeg skal lave næste gang. Ja, og vi ses!